Velkommen til, hvad nu strand hedder? Ejsing Strand. Ejsing Strand, hvor vi fandt denne mystiske ting. Røde ting. Ja. Ja. Og nu så vi så på åbningstiderne, at den vil komme op af sandet om få sekunder. Hej nu, hej nu. Kom nu. Ud med dig! Ud med dig! Løb for sådan, Bobby! Jeg er fri! Er det god til dig? Ja, det er rart. Jeg har sand i alt, hvad man kan have sand i. Sig farvel til kameraet.